hørte det der. Ej, nej, jeg skulle gøre den samme i symfoni, og hun gør sådan her. Kom sådan her, så falder hun bare ned af stolen, og jeg ved ikke hvad. Så er det faldet. Jeg har ondt i maven, jeg skal mærke. Ej, så! Ej, jeg kan mærke, at jeg skal på brudt. Den kommer altså lige om lidt. Det med at kaste op til sidst. Ej. Det var mig.